Jeg har brug for en ny lampe til min hoveddør. Min nye lampe er her. Jeg vil installere den med det samme. Jeg har brug for en ny glasskærm. Hvordan får jeg reservedele? Hold op, hvor er det kompliceret. Support. Det er ikke svært at vælge, at det Rådso er den rigtige butik til dig.